Vær du flittig for at kende dine hjortes tilstand og se godt på dine kvæg. Ordsprogene 2-7-2-3. En hver klog købmand vil lære til holde en statusopgørelse, når han vil aflægge sit regnskab, undersøge, hvad han har på hånden og afgjort konstatere, om hans handel er fremgangsrig eller aftagende. En hver mand, der er klog i himmeriget, vil råbe, Gud, ransag mig og prøv mig, og han vil ofte afsætte særlige tider til selvransagelse for at opdage, om tingene er rigtige mellem Gud og hans sjæl. Den Gud, som vi tilbeder, er en stor hjertesøger, og fordums kendte hans tjener ham som Herren, som ransager hjertet og prøver menneskenes børns tøjler. Lad mig ophisse dig i hans navn til flittig eftersøgning og højtidlig prøvelse af din tilstand, så du ikke kommer til kort af den lovede hvile. Som enhver hvis man gør, det som Gud selv gør med os alle, formaner jeg dig til at gøre med dig selv i aften. Lad den ældste helgen se godt efter grundprincipperne i sin fromhed, for grå hoveder kan dække sorte hjerter, og lad ikke den unge professor foragte advarselsordet, for ungdommens grønhed kan forenes med hygleriets rådenskab. Nu og da falder en seder midt imellem os. Fjenden fortsætter stadig med at så ukrudt blandt veden. Det er ikke mit mål at introducere tvivl og frygt i dit sind, nej, sandelig, men jeg vil snarere håbe, at selvransagelsens hårde vind kan være med til at drive dem væk. Det er ikke sikkerhed, men kødelig sikkerhed, som vi ville dræbe, ikke tillid, men kødelig tillid, som vi ville vælte, ikke fred, men falsk fred, som vi ville ødelægge. Ved Kristi dyrebare blod, som ikke blev udgydt for at gøre dig til en hykler, men for at oprigtige sjælekuld forkynde hans ros, beder jeg dig, søg og se, for at der ikke til sidst skal siges om dig, mene, mene, tikkel, du er vejet på vægten og fundet mangelfuld. Amen.